grej på, så hopper du ned. Jeg hopper ikke heroppe fra. Hvorfor ikke det? Hvad? 6 meter ned. Jamen, hvad er problemet? Jo. Jeg hopper ikke i her. Hvorfor ikke det? Nej, lad nu være. Der er ingen grund til bare at hoppe, når jeg hader sådan noget tårnspring. Der hvor jeg kommer fra, der springer vi fra 20 meter. Ja, men jeg kommer ikke de steder. Jeg skal nok sige til jer. Er du klar? Ja, ja. Jeg kunne ikke. Det går for hurtigt. For hurtigt. Der! Ej, jeg har den slet ikke. Prøv igen. Vent lidt. Ja. Og hold nu pipen op. Det er jo ikke helt tosset. Der! Ja. Pipen op. Lad det glide.